Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal og hjertelig velkommen til den her video. I dag der har jeg et nyt afsnit af skønhedsgradsbanden. Jeg har en masse produkter legnet op her. Det er mest hudpleje og måske noget kropspleje, det er jeg faktisk ikke lige klar over. Det er nok mest hudpleje. Og så næste gang bliver det så make-up. Der var simpelthen så mange produkter, så jeg tror allerede denne her video den bliver lidt lang. Men det håber jeg I vil bære over med. Og jeg tænker, at vi bare hopper ind i det. Hvis vi starter med noget her, som jeg faktisk har to prøvestørrelser af. En ude på badeværelset, og en i min skuffe. Så er det, og så det her, så jeg har haft tre. Det er Ling Emotional Hydrating Serum. Det er serum. Det her, det er et rigtig, rigtig godt serum. Den fugter ens hud, og den gør ens hud meget lækker, blød og dejlig, når man har, når man har renset sin hud. Så jeg bruger den, jeg putter den et par dråber ned i min creme, og så blander jeg det sammen op i hovedet. Det er sådan, jeg bedst kan lide at bruge serum, og det jeg synes, der fungerer bedst. Men i hvert fald, så kunne jeg godt finde på at købe den igen. Men jeg har så mange serum lige i øjeblikket, jeg har fået med goodiebox og sådan noget. Så jeg prøver at bruge dem op, fordi der er også nogle andre serumer herover. Jeg har været testet rigtig mange serum sådan her det seneste stykke tid. Og jeg må sige, at jeg er blevet positivt overrasket over serum. Skal vi tage de to andre serum også? Det seneste jeg er blevet færdig med, det er Comedjux, tror jeg det hedder. Comedjux. Det står sådan lidt mærkeligt, fordi det står, som I kan se her, sådan neden under hinanden og sådan noget. Serum Booster Pink Drops. De har en pink en, en gul en og en blå. Er den blå? Jeg tror, den er blå. Og det her, det er Hydrating og Radiance. Så, og jeg synes, det her det er rigtig godt. Jeg har jo tør hud, så jeg er nødt til at have noget, der holder min hud hydrating. Den skal holde den fugtet og sådan dehydreret er jo det modsatte ord. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder på dansk. Men min hud skal være hydrating. Det her serum kunne jeg faktisk også godt finde på at købe igen. Det holder ret længe. Jeg tror, jeg har haft det her siden december. Jeg har i hvert fald haft det længe. Jeg havde haft det omkring 3 måneder, tror jeg. Og jeg blev færdig med det for sådan 2-3 dage siden. Og har taget et nyt serum i brug, som er den der længe. Fordi dem har jeg to af, og jeg har en masse. Som sagt har jeg en masse serumer i forvejen. Så når jeg er ved at være i bund med noget af det her, så vil jeg i hvert fald købe. Det næste serum er en Avance Clear Fighting and Refilling Serum. Invisible Pores Night Detox Serum. Det er sådan et pore-minimerende serum. Det lyder lidt mærkeligt på dansk faktisk. Pore Minimizing, må det hedde på engelsk. Og det her det er også et rigtig, rigtig godt produkt. Et rigtig, rigtig godt serum. Og det er et, jeg rigtig vil anbefale, hvis du har store porer. Jeg har mest store porer om næsen. Rundt omkring næsen, men jeg brugte det i hele ansigtet, og det var rigtig, rigtig godt. Og det kunne jeg i hvert fald også finde på at købe igen, når jeg var i bund med noget af det. Skal vi tage nogle dagcremer? Hvis jeg kan køre det måske sådan lidt i temaer. Fordi jeg har nogle dagcremer her, og noget natcreme og noget forskelligt. Så vi tager det i temaer, lad os gøre det. Jeg har her to, jeg brugte samtidig, som er Vichys Aqualia Light. Det er deres Aqualia Light. De har vist også en, der er en lille smule tykkere, mener jeg. De har i hvert fald to eller tre forskellige af de her. Og den brugte jeg som dagcreme, og den er virkelig, virkelig god. Det er en lidt dyre creme, men når jeg virkelig gerne vil forkæle mig selv nogle gange, så kan jeg godt finde på at købe den. De er sådan lidt fedtede, nogle af produkterne. Men så kan jeg godt finde på at købe et lidt dyre ansigtspleje af en eller anden form. Enten et serum eller et, make-up fjerner eller en øjencreme eller sådan noget. Og så bruge det, og så forkæle mig med det. Det kan jeg godt lide.
andre forkæler, så selv med chokolade eller blomster eller et eller andet. Og jeg kan godt lide hudpleje og tøj at forkæle mig selv. I må altså undskylde, hvis I kan høre noget i baggrunden, men min kæreste han sidder og snakker med nogen over computeren. Så jeg håber ikke, det forstyrrer for meget. Jeg prøver at overdøve det lidt. Så har vi den, jeg ville kalde makkeren. Det er den, jeg brugte samtidig med. Og det er Vichys Idea Lia Skin Sleep. Det er en natcreme og, hvad hedder det nu, den her, den er så lækker. Jeg prøvede den første gang i en goodiebox. Den er sådan helt tyk og ulækker nu, men den er rigtig, rigtig lækker og sådan smooth at få på. Og sådan rigtig, den er ikke sådan sticky eller noget. Den er bare rigtig, rigtig lækker, og den efterlader min hud rigtig blød, og det gør dagcremen også. Og det er i hvert fald et rigtig, rigtig godt produkt, og det vil jeg i hvert fald også købe igen, hvis jeg skulle forkæle mig selv lidt med noget lækker hud. Noget mere creme til ansigtet. Vi har en Bioferm dagcreme og en Bioferm natcreme. Og jeg viser dem lige på samme tid, fordi de kan det samme. Den ene er til om dagen, og den anden er til om natten. Men de er i hvert fald rigtig, rigtig gode og budgetvenlige og rigtig, rigtig gode til prisen. De koster 38 kroner eller sådan noget der. Og det er jo ingenting, og man kan købe det normalt. Og dem har jeg i hvert fald købt her, hvis jeg måske har haft en måned, hvor at jeg ikke har vel spendere så meget på hudpleje. Eller det har, ja. Nogle gange skider jeg ikke at spendere mange penge på det, og nogle gange, som sagt før, ved det der Vichy, så vil jeg gerne forkæle mig selv. Og jeg synes faktisk også lidt, at jeg forkæler mig selv med det her, selvom det er noget, der ikke koster så meget, fordi det er rigtig, rigtig godt og rigtig, rigtig effektivt. Det holder også ret længe, men jeg kunne så til sidst mærke, at hvad hedder det nu, at det var ved at være brugt op. Den var ikke lige så smooth at tage i hovedet, eller den var ikke lige så lækker. Den begyndte at blive sådan sticky og irriterende, og så tænkte jeg, så var det nok fordi, at de ville være for gamle. Men det vil jeg i hvert fald også anbefale, og det vil jeg i hvert fald helt klart også købe igen, fordi jeg har faktisk købt både en natcreme og en dagcreme. Så har vi noget her, der er Magasins Eye Gel. Agurkeekstrakt kølende og opfriskende. Det er den her lille sag her, som er en eye gel. Den er rigtig, rigtig god til at fugte omgivelserne, og den tør hurtigt ind. Nogle gange kan jeg godt have det sådan lidt med øjencreme, at de ikke tør nok ind om morgenen for eksempel, så jeg synes ikke, min concealer ser så pæn ud, når man ikke har fået det tørret ordentligt ind. Men det synes jeg, den her den gjorde. Og jeg kunne godt finde på at købe den igen, og jeg kunne godt finde på at anbefale den. Jeg anbefaler også den her, hvis man vil have noget. Den er rigtig lækker om morgenen til, når man har, hvis man er lidt hævet, eller er sådan lidt varm, eller et eller andet. Så det der kølende. Det er lækkert. Så den kan jeg i hvert fald klart anbefale, og kunne jeg i hvert fald godt finde på. Så har vi noget makeup fjerner her, som er Bioderma. Det er den samme. Den ene er bare i, hvad er den her, 100 ml, som er den lille. Og i 500 ml, og så er det den med pumpen. Jeg kan bedst lide dem med pumper. Og det er jo en rigtig, rigtig god og effektiv, rigtig, rigtig hyped, makeup fjerner. Og jeg vil altså sige, at den er hypen værd. Den bliver snakket om rigtig, rigtig meget, og da jeg købte den, der var jeg sådan lidt, okay, nu skal jeg simpelthen prøve at se, om det her, det er så hyped. Altså, hvorfor det er så hyped. Og jeg kan virkelig godt forstå det. Det er en rigtig, rigtig effektiv, makeup fjerner. Men jeg vil så sige, at den, jeg har i brug lige nu, som er, Rudidal Dragon Blood Micellar Water, er faktisk bedre end den her, synes jeg. Den er så også op i prisen, hvis ikke den er lidt dyrere, den jeg har til at stå på badeværelset. Jeg har en prøvestørrelse, eller sådan en, ja, sådan en prøve. Rejsestørrelse, et eller andet. Jeg fik make-up i boksen for marts måned. Men jeg kan i hvert fald klart anbefale den, og jeg kan, så tænker jeg, at vi tager nogle masker her, fordi de er åbne og sådan stadig lidt snasket. Jeg har tre fra Sephora. Jeg har alge, pomegranate og avocado. Og jeg vil sige, jeg har prøvet alle varianter, der er den her facemaske fra Sephora, og den er bare så god. Jeg elsker den. Jeg bliver ved med at vende tilbage til den og købe den. Jeg prøver alle mulige andre. Jeg får med goodiebokse og
har fået nogle prøver med, fordi jeg har købt for et eller andet bestemt beløb, og så får man sådan prøveting med eller et eller andet. Og jeg vil bare sige, at dem her og dem, jeg har til at ligge hernede, her, som jeg fortæller om bagefter, er dem, jeg vender tilbage til at købe. Det er dem, jeg har lyst til at tage på, og det er dem, når jeg kigger i skuffen, hvor jeg tænker, ej, dammit, den har vi ikke, nu må jeg tage en anden. Og jeg har prøvet dem alle sammen, som sagt, og der er ikke én, jeg siger, åh, den kan jeg bedre lide. Jo, det er faktisk ikke rigtigt. Jeg kan faktisk bedst lide den med alge. Det er nok den, jeg har købt flest gange. Men ellers er det sådan set lige meget for mig. Hvis de ikke havde den med alge, så kunne jeg snilt finde en anden. Så den kan jeg i hvert fald klart anbefale, og jeg skal i hvert fald ud og købe nogle flere. Nå, som jeg sagde, så havde jeg jo nogen til at ligge heroppe, som jeg også vender tilbage til, hvis det ikke er Sephora. Og det er Noble Nordics. Det her, det er så to orange mask. Jeg købte et sæt med tre i. Jeg kan ikke huske, hvad de to andre, om det var to andre, eller om det også... Nej, jeg tror, det var faktisk en anden, en orange. Fordi jeg fik en orange med, fordi jeg havde købt hendes fulde kit. Hendes fulde både øjenkit og... ja, det fulde. Okay, smart. Og så købte jeg nemlig en, hvor der var en orange i, og så tror jeg, at der var to andre af hendes masker i. De er simpelthen gode. Jeg tror faktisk... Jeg kan i hvert fald klart anbefale dem, og jeg vil i hvert fald købe dem igen. Altså, jeg vil bare sige, de der ansigtsmasker, jeg får sådan helt smooth og lækker hud. Altså, nu har jeg rigtig, rigtig tør hud, og der skal rigtig, rigtig meget til at fugte min hud. Også når jeg er i bad, for eksempel på kroppen og sådan noget. Men jeg har bare fundet ud af, at de virker. Altså, de gør min hud lækre. Og det tager hvad, et kvarter eller sådan noget, og så har jeg sådan en lækker blød hud, som jeg masserer altid det overskydende, når jeg har haft masken ind, og så det rigtig får lov til at sidde, ikke? Så skal vi tage nogle cleansing wipes her. Jeg har en masse fra Nivea. Jeg har Niveas All Skin Type, Niveas Normal Skin, og to små... Ej, hvor er det det er så ulækkert, når man laver opbrugte produkter. Det eneste, jeg har med opbrugte produkter, det er, jeg synes, det er ulækkert, når det fedter rundt. Så har jeg to små, hvor der er været 25 i, og en, hvor der er 40 i, til dry skin. Ja, lad os tage dem først fra Nivea. Jeg køber bare det der på tilbud. For mig er det skide lige meget, hvad de hedder. Om de hedder til tør hud, normal hud. Det er lige meget. Jeg kan bruge det hele, fordi jeg bruger det kun til at fjerne swatches. Eller hvis jeg er rigtig doven, så kan jeg godt finde på bare det at tage sådan en. Hvis jeg for eksempel kommer hjem, jeg har været teateret, eller... Altså, I ved, hvis det bare lige, hvor man er træt og kommet sent hjem, så kan jeg godt finde på at bare tage sådan en her, og så rense min hud rigtig, rigtig godt om morgenen. Så jeg er sådan set ligeglad. Jeg kan anbefale dem alle sammen. Det fjerner min makeup'en fint nok, men det er jo ikke den sundeste måde og den bedste måde at fjerne sin makeup på. Så jeg bruger dem til swatches og til dovendag. Botox, som man kan købe i normal, altså efter jeg har prøvet så mange andre, så vil jeg sige... Det her, det gider jeg ikke. Jeg tror, jeg giver ved 10 kroner for det. Så vil jeg hellere give 34 for en pakke fra Nivea, fordi det her, det fjerner ikke min makeup, og det fjerner ikke swatchene. Så har jeg to for L'Oreal, som også er sådan nogle cleansing ting. De er ret ulækre, det er helt vildt. Jeg tror, der har været et eller andet i. De er også fine nok. Jeg vil foretrække igen dem fra Nivea, eller fra Beauty Farm, som jeg har kørende nu. Dem vil jeg anbefale. Eller Ole Henriksens er også ret god. Så har jeg to ting tilbage. Jeg har en Balea-skraber her, som er en fyldt med hår. Lækkert. Det er sådan en lille rejse en her, og jeg skal lige have den klikket ud. Fordi jeg kunne godt finde på, hvor den er forkert. Fordi at man kan købe dem i Tyskland. Og jeg smider bare hovedet ud. Og gemmer tuten, fordi jeg kunne godt finde på at tage en tur til Tyskland og købe nogle flere af dem der. Altså sådan købe simpelthen et helt lager med hoveder. Og måske en, der er lidt længere i skaftet. Det er nogle af de bedste skrabere, jeg har prøvet. Nu har jeg bare købt sådan nogle indgangsskrabere fra til mænd faktisk, tror jeg det var. Fordi jeg er ligeglad. Jeg vil i hvert fald gerne en tur til Tyskland på et tidspunkt. Hen over grænsen og købe nogle flere af dem. Her, det er en Sanix Hygiene Protector.
Det er en håndsæbe, og jeg bruger denne her til at rense mine makeup børster med. Jeg har købt en anden fra Sanix, som hedder 00 eller Zero eller sådan noget, hvor der ikke er noget parfume eller noget i. Det er der heller ikke i den her. Og det er de tro, jeg bruger til at rense mine børster med. Jeg er så bip træt af dyr børste ting, fjerner, hvad hedder sådan noget, makeup børste, rense, et eller andet. Jeg er så træt af det, fordi det virker af lort til. Jeg har haft en fra Elf, jeg har haft fra Real Techniques. Jeg har haft fra næsten alle mærker, der laver børste cleansing ting. Og jeg har ikke fundet noget, der virker. Det her, det koster 10 kroner på tilbud. 15 tror jeg normalt, eller sådan noget. 12. Ingenting normalt. Men jeg køber dem altid, når de er på tilbud til 10 kroner. Det virker. Det får mine børster til at være helt lækre og bløde. Når jeg har brugt det der børsterens, så synes jeg også, at de har været sådan helt mærkelige bagefter. Det kan godt være, at det er bare mig, men jeg... Sæbe. Håndsæbe er for mig det bedste at bruge. Så det kan jeg i hvert fald anbefale. Også hvis I måske er på budget og ikke har økonomien til at spendere 70 kroner eller sådan noget. Og det er helt sindssygt, hvad de også nogle gange koster. Til det. Så er det her rigtig, rigtig godt. Det var i hvert fald alt, jeg havde for denne her video. Jeg håber, at I kunne lide den. Hvis I kunne, så meget huske gerne at give den et like. Og skrive et videoforslag måske, eller en kommentar. I må også huske at subscribe til kanalen. Subscribe eller abonnere. Jeg ved ikke, om den er dansk eller engelsk, når den står dernede. Men hvis I gør det, så får I notifikationer til, hvornår at jeg lægger nye videoer. Hvis I vil følge med i livet bag kamera, så er mine sociale medier som altid er skrevet ned i beskrivelsesboksen. Og ellers så må I have det rigtig, rigtig dejligt til at ses igen.